Ja, hej og velkommen til Carsten og Claus. Yes, hej. Jeg er Carsten, Og jeg er Claus. og vi har besluttet at lave et program på YouTube, Yes, hvor vi kommenterer alt muligt sjov, vi har fundet på internettet. Så jeg synes bare, vi skal begynde. Og i det her klip, der skal I holde øje med en rød bil, som kommer med ret høj fart. ja, længst op i billedet, helt oppe i toppen. Og til alle jer unge seere derude, så seere og lyttere, så skal I huske sikkerhedsselen, I går. Ja. Og her kommer hvorfor. Og der kommer en gul lastbil og en rød lastbil. Den flyver ud af vinduet. Ja, den er på jorden. Lander på jorden. Men faktisk, Og det skal lige siges, vi har kigget det her klip igennem et par gange, og det er altså ikke ham, der er køreren. den flyver simpelthen over fra, helt over på højre side, flyver bare igennem Her ser vi det lige fra andet kamera. gennem vognen der. Nå, men vores næste klip, der viser vi, hvorfor folk i Barcelona ikke altså kæmpe fans af Lady Gaga mere. Efter den her episode. Efter den her episode. Og det her, det var en live-koncert i Barcelona, hvor hun måske ikke har det skide godt. Jeg kan se, at hun prøver at redde den lidt med at danse videre. at tage en tår op og så lige prøve at skjule den lidt foran munden. Jeg kan også godt lide, hvor meget det viser, at det er playback. Ja. Okay, vi vil synge med rækken noget. Nej. Det her klip, det altså, vi ved jo alle sammen, når man skal, så skal man fandme. Ja. Og det gælder altså også, når man er ude og købe ind. Så godt med. Skal vi se med hernede i Jørgen henne i den. Og det er en dejlig tur i Fakta, og nej, hvad sker der? Hun smider buksen. Nej, lort. Vi har virkelig set det her mange gange nu i går. Og det er altså bare sjovt hver gang. Og det der med fuldstændig koldt bagefter. Ignorer det. Hun tør sig ikke engang, det er fedt. Nej, det var op med bukserne videre. Så kan hun købe noget den dag faktisk. Nej, og klippet det er faktisk lidt lækkert, og hun skider faktisk 2 gange rigtigt. Hun skider 2 gange i gangen. Jeg er blevet klar på kælling, mand. Og nu er vi i Norge til hestevæddeløb. Ja. Prøv at følge med. Det er Dillerbomlum i højeste plan. Og vi så godt mærke til de 2 ivrige hængste nede i venstre hjørne. Yes, så vi... hvis ikke så det spurgte vi lige i igen, og det er... Så der er nogen, der mener, det er stunt, men jeg vil faktisk sige, at det... Jeg vil sige, at det er sgu ægte. Ja. I kan nok ikke huske, da I var små, og I drak mælk fra mor, men der er nogen, der stadig slikker patter. Og prøv at kigge med. Jeg kan godt lide at på min kærestes bryster, ikke? Men ikke noget mælk. Ikke noget mælk. Nej, og det skal lige siges, det her det er en kaffebar, hvor de har uddelt brystmælk i kaffen og rent. Det smager sådan lidt for Og gammelt. det er altså hende her, modellens bryster, mælken kommer fra. Det er klumpet, fordi det har været frosset ned, så det er bare ekstra godt. Det er bare det, Og hvor dagens sidste klip er et klip, vi har fundet med Pernille fra Paradise Hotel 2011. yes. Eller 12, 11? 11? Det var 12 faktisk. 11 eller 12, jeg kan sgu ikke huske det. Hvor hun fortæller lidt over, at hun tænker om tingene. Ja, prøv at kigge med. Jeg har tænkt meget over tingene i dag, faktisk. Tænk meget over tingene. Og en af de ting, jeg har tænkt på, det er, det er fordi, jeg møder så mange svenskere og norskere i løbet af sådan en dag. Ikke Fordi der er nogen mange af dem i byen, det er ikke, fordi jeg har ikke noget imod dem overhovedet på nogen måder. Men jeg tænker bare sådan lidt, om de også lever et normalt liv, ligesom vi gør. Altså, Det gør det så om lidt. de også spiser fisk, og om de også kører i biler midt ude på vejen, om de har en motorvej, og om de Altså, bor det i vi hus, jo eller om de kører allerbedst hestevogn. kan Er lide de ved lige så Pernille, meget det er mennesker, jo, som at hun vi er er? så fucking dum. Og jamen, det er også nok bare fordi noget med gør, at jeg ikke rigtig været ude at rejse sådan. Jeg var en meget lille pige,
og der var jeg lille besked til mig, det var venner. Nej, men der var jeg i noget, der hedder Tyrkiet. Ja, og jeg tror, vi runder af her. Ja, det gør vi. Det har været hyggeligt at vise nogle videoer fra. Og subscribe, like, det vil være så fedt. Og I må meget gerne sende videoer ind til os, så skal vi prøve at lægge nogle kommentarer til dem. Og også videoer selv, hvis der er noget der, hvis jeg har et lille godt sangtalent. ja. Hvilket jeg ikke tror, I har. Uanset hvad. Nu skal du ikke. Nå, nu skal jeg ikke Ja. fiske jer ned. Ellers Vi ses. Vi ses.